og velkommen til den her video. I dag så har jeg en veninde med. Hej, jeg hedder Alberte, og jeg er 9 år. Ja, i dag skal vi lave en challenge, hvor det er, at vi skal have skumfiduser. Inden vi skal se, hvor mange skumfiduser vi skal have ind, og sige Chubby Bunny. Chubby Bunny. Ja, vi går i gang. Ja, jeg lægger lige kameraet ned. Og så fortæller vi, hvor mange vi får imod. Ja. Okay, her har vi skumfiduserne. Og nu går vi i gang. Skal jeg sige? Ja. 3, 2, 1, 2. Chubby Bunny. Imens Nikita hun lige spiser sin lille... Den er ikke i gang. Imens Nikita hun Ja, lige... nu har vi lige pauset den igen. Imens Nikita hun lige spiser sin skumfidus færdig, så skal vi lige lave en til runde, okay? Nikki, det er altså sådan, man filmer. Ja. Og nu er jeg færdig. Så det bliver en til runde. Ja. Hvor mange fik du skumfiduser i før? Jeg fik 3. Jeg kan lige skrive den ned egentlig. Jeg fik 3. Hvor har jeg? Jeg skriver lige. A. N. Og så fik du fik 3. Og jeg fik 5. Og I kan lige se sådan her. Den ser sådan her. Ja, det er lidt svært at se. Og det er bare sådan det. Okay, vi prøver en gang til. Det kan godt være, at I nok ikke kommer til sådan ordentligt at kunne se hende, for det er sådan lidt svært for mig at filme. Men jeg prøver så godt jeg kan. Okay? Okay, 3, 2, 1. Du skal til. 3, 1, nu. Okay. Nu har vi lige fået dem ud af munden. Ja. Vi laver lige en sidste runde, og så slutter vi af. Og hvor meget fik du her? Jeg fik 1, 2, 3. Jeg fik 5. Seriøst, jeg fik 7. Og her kan du lige se skålen. 5. Ja, altså... Ja. Eller jeg kan lige tælle 1, 2, 3, 4, 5, 7. Jo, der er lige præcis 7. Ja. Så det er jo sidste runde. Sidste runde? Ja. Vi skal lige tælle dem sammen. Ja, vi får lidt ondt i maven af det her. Jeg har 8 til sammen. Du har 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jeg har 12 i alt. Ja. 12, ja. Okay, vi prøver igen. Altså, man får sådan lidt ondt hernede. Let's go. 1, 2, 3, 4. Chubby Bunny. Du har ikke godt at spise, jo. Nej, her. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny.
Okay, jeg havde... Okay. Altså, jeg havde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hvor mange havde du? Jeg havde kun 5. Jeg havde 7, og hun havde 5. Ej, nu ligner jeg nærmest en 12 mand. Hvorfor? Nå. Så lægger vi det sammen. Ja. 12, 13, 14, 15, 16, 17. Jeg har 17 i alt. Hun er 17. Nikita har 17, mener jeg. Ja, jeg har 17. Og du har 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Du har 16. Jeg har 16! Okay, så hun havde en mere end mig. Hun havde en skuffidus mere end mig. Det er altså ikke særlig meget. Nej, det er ikke særlig meget. Men vi skal finde en straffe til dig. Oh my god. Ja, vi skal nok finde på en god straffe til hende. Det skal altså... Ja, hun er ikke særlig klar på den her. Ved du, hvad straffen er? Nej. Du skal putte 4 skumfiduser ind i din mund og spise dem. Du må ikke spytte dem ud. Skal jeg sige noget imens? Chubby bunny. Nej, du skal bom dundula. Ban duldumar Ja. isidum. Ban dundumar i stedet. Okay? Og det er tyrkisk, og det betyder... Jeg har lyst til is. Ja, okay. Ban duldumar isidum. Okay, er du klar? Ja. Hun skal have 5. Vi kigger. Var det 5? Jeg synes, du sagde 4. Ej, jo, 4, undskyld. Det var mig, der snyder jo nærmest lidt. Det kan man vel godt. Okay. Og... Ban duldumar isidum. Og... Hvis du ikke kan, så må du godt spytte dem ud. Ban duldumar isidum. Hun kan godt få 3. Jeg fik det hele tiden lufterøret, så er det som om, jeg skulle kaste op. Ja, det kan jeg godt. Jeg får lidt sådan ondt i luften. Men utroligt, at jeg godt kunne have 7 før. Du kunne ikke engang få 4 nu. Fik kun 3. Nå, Det var lidt vildt. Vi har samlet nogle rigtig lækre skumfidus, sådan nogle her. Men I skriv i kommentarer, hvis I godt vil smage dem. Ej, nej, selvfølgelig får I ikke lov til at smage. Men hvis I vil have andre ting, vi skal lave, så skal jeg nok skrive det bare i kommentarer her. Ja, og jeg tror faktisk, jeg kommer med i nogle andre videoer. Ja, hun er mig og Idas bedste veninde. Så derfor så kommer hun nok også med i mange andre videoer, tror jeg. Også. Så vi ses.